Lars Christian Lilleholt, han er ikke sådan lige at komme udenom. Det er han heller ikke rent politisk. Da jeg opstillede første gang til Folketinget, der var det under vingerne på Lars Christian Lilleholt. Han var for mig sådan en politisk gudfar i det fynske, som var den, der kunne samle os alle sammen. Samle os om et fælles mål. Samle os om, at vi ikke var i kamp mod hinanden, men med hinanden. Lars Christian Lilleholt, han er en vigtig spiller på Venstres hold. Han er forsvarsordfører i en tid, hvor vi endelig skal skrue op for vores forsvar, hvor vi er kommet af med vores forsvarsforbehold, og hvor forsvaret er mere nødvendigt end i mange, mange år, ulykkeligvis. Det er nogle vigtige egenskaber, som Lars Christian har med sig. Han er flittig, han er ordentlig, og han passer sine ting.